Som nærmeste nabo til Frederik Syvtal i Rødsvedby finder vi Dorte Brighton, der for nylig flyttede lidt længere hen i gaden med sin klærvoyante klinik. Du skal nu overvære en afdøde kontakt, hvor de fremmødte gæster har mulighed for at møde afdøde familiemedlemmer. Jamen velkommen, og tak for, at I gad at deltage i det her. Det kommer til at foregå på den måde, som siger, jamen vi kører 45 minutter, og så er der så pause, og så kører vi så cirka en halv time bagefter, ikke? Jeg gør det, at jeg beder den åndelige verden om at dukke op og sige, jamen, jeg beder dem om at stille sig bag ved jer, eller ved siden af jer, fordi så kan jeg bedst holde styr på det, fordi hvis de bare vader rundt, så er det jo lidt svært at holde styr på det, ikke? Der kan komme hilsner, der kan også nogle gange være, at de bare i godsøjne kommer ned med en glorjant besked, altså hvor man ikke er til stedet for at vide, at det er oldemor, eller hvad ved jeg, eller et eller andet, men hvor de kommer med en besked som et eller andet godt råd. Jeg kan godt finde på, altså jeg sådan siger, jamen, jeg skal hernede måske, og så peger jeg mig lidt mere ind på sådan. Jeg kan også godt finde på at få dyr igennem, men det er ikke så meget, de har ikke lige så mange beskeder. Det er mere sådan, de præsenterer sig og siger, at de har det godt. Hvis I har spørgsmål, så skal I endelig sige det. Og hvis I har nogle kommentarer til noget af det, jeg siger, så sig det til mig. Er nogen, der har nogle spørgsmål, inden vi går i gang? Nej? Okay, super. Så beder jeg åndeverdenen om at kigge frem. Godt. Jeg skal herned. Jeg har allerede mange, der står, men jeg har en mand, der står hernede og kigger frem. Jeg skal lige mærke. Han stiller sig med, nu har jeg jo ikke jeres navn, men, så jeg kommer til at pege, men der er her med brillerne her, den sorte cardigan, og der er en unge mand, der sidder, som stiller sig lige midt imellem jer. Og jeg har sådan en følelse af, at jeg skal passe på jer. Når det er sådan lidt ligesom om, at det er noget, altså det er tæt på jer. Jeg har faktisk to, der står der, men den har der træder mest frem, får jeg ordet ind af noget morfar. Det er ja, okay. Jeg beder lige den anden, det er ikke fordi, de ikke må være med, men jeg beder dem ligesom lige om at skille sig, så jeg bedre kan holde styr på det. Det han kommer, det er jo både det her med, han, altså, jeg skal sige, at han savner, han har egentlig brug for at både fortælle, hvordan han kom derop, og hvordan der det hele og sådan noget, men det tager for lang tid, så det gør vi ikke i dag. Men det, han siger, det er, at han... jeg får sådan et billede af, at jeg skal gå ned og ruske lidt til dig og sige, se nu lige at vågne om gang. og så også, bliv den der, som du skal være. Altså, det er han siger, han har været selvsikker, eller har virket selvsikker udad til, men inde i sig selv, så har der været meget, rigtig meget kaos omkring ham. Og det er det, som du gør også, siger han. Og han vil rigtig gerne bede dig om at lade være, skulle jeg sige. Sådan vender man den ikke bare om, men han vil rigtig gerne bede dig om at lade være med det der, fordi det liv, som han har haft, det liv skal du ikke have, siger han. Er du okay? Ja. Det glemte jeg også lidt at sige til jer, men nogle gange kan de godt finde på at have brug for at komme og give os et gram i åndeverden. Hvis jeg kom ned og gav dig et kram, så ville du kunne mærke mine arme og sådan ting. Det kan du ikke her. Her er, hvad du kunne mærke, at du bliver varm foran. Er det noget, du har lyst til at prøve? Du kan allerede mærke det. Ja, godt. Og han kommer meget hjemme. Især når du sådan, ligesom om, når det er især omkring aftensmadtid, siger jeg, får jeg at vide, så er det meget, han kommer hos dig. Jeg får også at vide, at du kan godt fornemme ham nogle gange, men tit så bliver det bare skubbet væk og tænker, nej, det er det, der sådan skal mere absorbere det. Også absorbere, at du faktisk har de glorjante evner selv også. Det kan være svært nogle gange, ikke? Ja. Han bliver ved med at nævne naturen for mig, og han bliver ved med at nævne, at du skal ud, altså det er ikke fordi, du skal ud og gå 100 km, skal jeg til at sige, men den her følelse af at komme ud, og ligesom om, at det kan være dit frirum, altså den der, jeg får sådan en følelse af, så stikker jeg af for de andre, fordi det er lidt som om, du kan ikke holde ud og være i den her verden, det skal du selvfølgelig, men ligesom om, at når du kigger på den her verden, så er det som om, jeg gider den bare ikke, altså, og du gider heller ikke at høre på folk, alt det der ligegyldige snak, som folk de bøvler af, det er også lidt sådan, gider næsten ikke at høre på dem. Det er meget typisk, alternative mennesker, de har det sådan, at de kan næsten ikke rumme andre mennesker. Det kan godt være svært at rumme rigtig meget. Sådan lidt. Og jeg får helt sikkert, at jeg skal sige til dig, at du vil have stor gavn af at åbne op for den spirituelle verden selv. Stil og roligt i dit tempo, du må endelig ikke sige, nu skal det bare væltes hen over dig. Det må det endelig ikke gøre. Din morfar, han har brug for at blive ved med at være ved dig under det hele her, hvis det er okay. Ja. Han kommer jo også, som jeg siger, hjemme hos dig.
Han bliver ved med at... Altså, jeg har sådan en følelse af, at det ligesom trykker ind i min brystkasse. Jeg får de her vejrtrækningsproblemer, men jeg får også ondt over i venstre side, altså herovre på hjertet, som om det er sådan en... Det føles sådan en masse følelse af, som om det maser ind i mig. Jeg ved ikke, om han havde noget med hjertet, eller det kun var lige kun i går, sådan lige da han gik bort. Kræft. Han havde kræft? Okay. Ja, jeg kan ikke huske, om det er hjertet, men han havde jo kræft i kroppen. Ja, okay. Og jeg fik også lige sådan her starten med sådan en kløen over det hele, og det får jeg så besked på, at det er medicinen, der gør det, at det klør sådan over det hele på ham, ikke? Så ja, godt. Hans sidste lige gode råd, jeg kan godt høre, at han vil gerne blive ved med at snakke og snakke. Ja. sådan er det jo nogle gange, og det er også rart, når de kommer igennem, ikke? Men du kan jo faktisk godt selv skabe kontakten til ham. Det som jeg får, jeg skal sige til dig, det er det her, husk nu at være ligeglad med, hvad de andre de tænker. Det kan man selvfølgelig sagtens sige, fordi selvfølgelig får man den en gang imellem, hvor man tænker, åh nej, hvad tænker de andre, eller hvad siger de og sådan noget, ikke? Men jeg får virkelig, du er nødt til at skal arbejde med det. Hvis ikke du skal... Han viser mig sådan en stor hånd, der gør, at andre mennesker de trykker dig ned, og det skal de ikke. Godt. Er du okay? Ja. Godt. Det bliver godt god mening. Godt. Super godt. Jeg skal herned. Jeg har en dame stående her. Hun hører til dig. Men en hvid, ja. Ja. Jeg har en følelse af, at det er en dame, som... jeg får hende ikke så høj, faktisk. Sådan lidt... ikke buttet, eller ikke sådan tyk, altså ikke ligesom min størrelse, eller sådan, men sådan lidt, alligevel sådan lidt godt i stand, for jeg ved, jeg skal sige, men uden at være tyk, giver det mening. Jeg får også lyst til at sige bedstemor til dig. Jeg får også den der følelse. Jeg får at vide, det er altså mærkeligt at sige det sådan måske, men jeg får at vide, at vi skal springe din mor over, og så gå direkte til hende. Og det er måske fordi, altså ikke fordi din mor har jo selvfølgelig passet på dig, eller hvad man skal sige, men det er bare som om, at din samhørighed sammen med din bedstemor har været større end din samhørighed med din mor. Det giver mening, kan jeg næsten se på dig. Ja, godt. Og så tager hun mig i min arm. Det gjorde hun også med dig. Når hun lige skulle sige et eller andet, sådan ligesom når du skulle i rette sig. Det er ikke, fordi hun hæver hårdt i dig. Jeg kan også godt mærke, at det bare lige er en berøring. Sådan lige. Ja. Og så siger hun også til mig, at det her med... Altså, du har hørt den før, det her med, at man kan se sommerfugle, og så er det en afdød, man ser. Men selvfølgelig, hvis man ser en sommerfugl, og man står altså midt om sommeren eller foråret, der begynder sommerfuglene at være. Der er lidt mere logisk at se en. Men det er der, når du kommer hjem i morgen, og i morgen eftermiddag, får jeg at vide meget konkret, og du må meget gerne være sød og skrive til mig, og jeg skal nok offentliggøre det, om det er rigtigt eller ikke rigtigt. Men der får jeg at vide, at der vil du se en sommerfugl, og du vil tænke... Hvad laver den her? Og det er simpelthen hende, der viser sig for dig. Og grund til, at hun viser sig for dig, det er og ikke... Altså hun gør det jo også her nu her, men ikke viser sig for dig. Men grund til, at hun viser sig for dig, det er fordi... du skal ind og slippe den her sorg, du har. Og det er ikke... Nu skal jeg lige mærke, hvad hun siger. Det er ikke sorgen, fordi hun er gået bort, eller andre er gået bort. Jo, den kan du selvfølgelig også... Men det er mere sorgen af, at du ikke kan finde hjem til dig selv. Sorgen af, at du ikke kan... Du ved jo godt, hvem du er, selvfølgelig. Men som om, at du mærker kun hylstret herude på. Og så mærker du dig slet ikke herinde. Giver det mening, når hun siger det sådan? Ja. Hun siger til mig, at jeg skal sige til dig, at du skal sætte dig derhjemme i morgen eftermiddag, det er sidst på eftermiddagen, når du har tid. Og så lige prøv at se, om du kan finde dig et sted, et eller andet. Om du så skal gå på toilettet, siger hun, for at finde roen, så må du lige gå derud og sætte dig bare lige 2 minutter. Og så lige prøv at mærke ind i dig selv, hvad er det egentlig, du vil med dit liv? Fordi du er også... du er meget pleaseren. Det er der mange af os, der er selvfølgelig, men du skal da ind og rette lidt op på det. For ellers så går det galt for dig på et tidspunkt, for jeg ved, jeg skal sige... Ja. Din mormor, hun viser mig sådan en... jeg kommer ind i hendes stue, og så kan jeg godt mærke den der enorm ro og ramme. Jeg ser ikke sådan rigtig hendes møbler, enten sådan silhuetter af dem. Men så på det der lidt store spisebord der ser jeg... Det virker for meget, meget stort i hvert fald. Jeg får også tingene lidt større nogle gange. Men der ser jeg en glasskål stående, og det ligner...
altså det ligner krystaller, men det er, jeg tror ikke, det er ægte krystaller, men det ligner sådan noget krystaller. Og så spørger hun mig faktisk, om du har den. Ja. Ja, okay. Fordi hun siger til mig, at den kunne være god at tage frem for dig, fordi så vil den skabe det her minde om, at hun er tæt på dig, og det vil give dig noget, altså det vil give dig noget robusthed og noget ro, for jeg, det der, jeg får at vide, jeg skal sige, ikke? Så, ja. Og jeg lader hende også stå hos dig, hvis det er okay for dig. Ja. Og jeg skal selvfølgelig nok, det gør jeg, renser samlet jeg alle sammen i Nita herfra, ikke? Også, og sådan som hende, altså du kan jo selvfølgelig lukke ned for det, men hun kommer i dit hjem. Ja. Og hun er også den, der støtter dig. Kender godt det, hvis det er, man tænker, nu skal man over vejen, og så man egentlig kigger sig for, og så alligevel er der et eller andet, der gør, man stopper, fordi så kommer der en bil, og der er hun faktisk den, der hele tiden sender tanker til dig. Gør nu sådan her, eller lad nu være, og sådan noget. Jeg har sådan lyst til at sige min lille pige til dig hele tiden. Så, men sagde hun det? Ja. Ja. Og så kører der sange ind i hovedet på mig, sådan nogle... Jeg skal nok lade være med at synge, det er ikke det, men det er sådan nogle lidt gammeldags sange, eller hvad man kan sige, det er sådan noget dansk-top-sange-agtigt noget, og det kører bare konstant og hele tiden. Ja. Behøver du ikke svare på det her, fordi det bliver en lille smule personligt, men jeg skal sige til dig, at den kæreste, som du tænker, du skal holde fast i, hold fast i ham, og der kommer børn, det er det, jeg skal sige, så du behøver ikke svare på noget. Hvad siger du? Jeg siger, at der kommer flere. Ja, det gør der. Det var der. Kun 7, nej. Nej, jeg får bare, at der kommer en til. Det gør jeg, ja. Ja, godt. Jeg skal herop. Jeg har en mand stående lige herop. Han går sådan lidt imellem, og når jeg så spørger ham, om han hører til dig, så får jeg nej, så jeg får jer ned mellem jer to hernede. Han hører til dig i den sorte. Ja. Har du mistet en ægtefælle? Ja, og det er ham, der er igennem. Det er tydeligt. Jeg får ikke det store følelsesudbrud, kan jeg så sige. Det er sådan lidt det, jeg får. Altså ikke, fordi han ikke elsker dig og sådan ting, for det er der slet ingen tvivl om. Men han var ikke sådan en, der rendte rundt og sagde det hele tiden. Nej. Du vidste det jo alligevel, så det behøvede han jo ikke, for jeg ved. Altså, halskæden, du har på, har du fået den af ham? Eller går du tit med en halskæde, du har fået af ham? Fordi jeg får bare, jeg skal gøre dig opmærksom på halskæden. Jeg har fundet min datter. Okay. Men har du ikke en, du har fået af ham, som, hvor du går med en gang med, hvor du... Nej, den har jeg ikke fået af ham. Det har du ikke fået af ham? Nej. Han gør bare hele tiden opmærksom på din halskæde. Nej, det er... grunden til, at han gør mig opmærksom på halskæden, det var, altså som du siger, at du har fået den af din datter. Og så er der faktisk det fælles besked til dig og din datter, egentlig. Ja. Det, jeg får at vide, det er det her, at det er, jeg får, at jeg skal dele jer to, det gør jeg selvfølgelig ikke, men det er, som om I ikke kommer videre. Altså, som om du den ene halvdel af dig, den kører videre og siger, jamen, der er jo et liv, og jeg lever, og du virker også glad udad til, og sådan ting der, og rolig og sådan noget. Men så ind i dig selv, i den anden halvdel, der virker det som om, at der ikke er bearbejdet ordentligt sorgen. Altså ikke fordi du skal slippe sorgen, men ligesom kom ind og få bearbejdet den. Giver det mening, når jeg siger det sådan? Sorgen overfor ham? Ja. Det er nok, ja. Der er nok noget, der ligger. Ja. Altså selvfølgelig vil man altid savne. Altså ligesom min mormor for eksempel, hende savner jeg rigtig, rigtig tit. Ikke? Og det er ikke det, der er ikke noget galt i det på den måde. Du skal bare passe på, at det ikke kommer til at fylde i dig, så ikke du har plads til de positive energier, fordi... Når man kigger på dig det sidste år, så er du virkelig steget i energierne, han har sagt, hvis man kan sige det sådan. Altså, det er virkelig... ja, selvfølgelig er der møgdag, det har vi alle sammen. Men du er virkelig blevet stærk i forhold til, hvad du har været, ikke? Ja. Ja. Og så siger han til mig, at jeg skal sige til dig, det her med at komme ud og få kontakten til andre mennesker. Altså, for noget mere end, altså, gør noget, som du kan lide, fordi du jo egentlig... han siger til mig, at han griner lidt, og så siger han til mig, at du snakker på mig til, når du først kommer i gang. Så. Og det ved jeg jo ikke om rigtigt, men det siger han til mig, hvor han siger, at du skal ud noget mere. Du skal ud og gøre noget mere, der gør godt for dig. Ja. Og ikke være, så du er jo, altså du er det, vi kalder en pleaser-menneske. Du er den der, du vil hellere have, at fokusen kommer på andre, hvor det er, at jeg siger, jamen,
så gør du dem glade, og så ser vi på dig om 100 år. Og det går ikke. Altså, du skal virkelig ind og have taget noget ind. Ja. Han kommer også hjemme hos dig i stuen. Ja, det kunne han. Ja. Ja, og du kan jo nemt tage kontakten selv, for jeg at vide. Ja. Der er jo ikke, det er ikke noget problem for dig på den måde. Du vidste det godt. Ja. Ja. Han gør mig opmærksom på en ældre dame, du har ude i køkkenet også. Ja. Til venstre for håndvasken, for jeg faktisk ved, hun står. Ej, var det godt, du siger det. Og det er ikke, fordi hun er ikke ond. Der er ikke noget ondt i hende, men det er ikke... Når jeg spørger en til, om hun er i familie med dig på nogen måde, så får jeg nej, det er hun ikke. Så du skal ikke... Så siger du ikke skal bruge hende, det er måske lidt strengt at sige sådan, men nej, du skal egentlig ikke bruge hende på nogen måde. Så det vil være godt, hvis du bedte hende om at gå... Ja. Altså, men bare stille og roligt bede hende om det, fordi det er ikke noget med, at der skal ud og hive fat i hende eller noget som helst. Du kan stille og roligt bare bede hende om at gå og sige til hende, nu har du set hende, og så hun skal gå, og så er det egentlig det. Ja. Fordi, der var ikke hun hører ikke til dig på den måde. Man kan, jo, selvfølgelig har vi ånder rundt om os hele tiden, det har vi, men hun skal jo ikke ind og bruge din energi, og netop fordi, så kan både din mand og din mor også få lov til at fylde, for din mor kommer også derhjemme, men hun er lille i energien, kan man sige, altså svag i energien, vil jeg sige, ja. Så hun er ikke så nem at opdage dig, eller hvad man kan sige, så, nej. Godt. Og så får jeg skal sige til dig, at altså det her med det spirituelle her, se nu for pokker og få gjort noget mere. Det er sådan lidt det, jeg skal sige. Det er som om, at din afdøde den mand, han er ikke rigtig til en anden verden her, men som han siger, jamen nu kan du noget af det her underlige hokus pokus noget, som han siger, han kalder det. Og nu kan du noget af det, og nu kan du lige så godt drage nytte af det, som han siger, ikke? Ja. Jeg har en dame til at stå ned med mig, jeg skal lige mærke. Ja, hun hører til dig, Lene. Du vidste godt, hun ville komme. Ja, ja, okay. Det er en veninde, du har, ja, som kommer igennem. Og jeg får... Det er lidt sjovt, fordi det er ikke, fordi hun ikke vil snakke, men jeg får sådan en følelse, at jeg vil egentlig gerne bare holde om dig. Hun siger også, I er ikke færdige med at snakke. Du bruger hende også, siger hun. Ja. Og du er ikke, altså I er jo ikke færdige med at snakke, men det her med at skal sidde her og sige en masse i dag, det er egentlig ikke nødvendigt, fordi ja, altså du kan jo selv, det ved jeg jo også, du kan. Men netop det her med at sige, jamen tag fat i hende og få snakket med hende hver eneste dag, ikke? Ja. Okay, og jeg skal snakke med hende hver dag. Så. Ja, stort set. Altså selvfølgelig, det gør ikke noget, der springer en dag over eller et eller andet. Men, men i den periode, du er i nu, hvor... altså jeg fik sådan et billede af Phoenix, fuglen Phoenix, som rejser sig op og siger, nu skal jeg mig op og være stærk, fordi nu har jeg blevet, undskyld mit sprog, pisset på lærer lang tid nok. Det er sådan ligesom det, hun skal hjælpe dig med. Og vi har alle sammen brug for nogen, som vi kan snakke med. Og du er jo skide ligeglad med, om det er en fra åndeverden, eller det er en fra den virkelige verden, kan man egentlig sige. Ikke? Altså selvfølgelig skal du også have nogen fra den virkelige verden, det er ikke det, og det har du også. Men det her med at hive fat i hende også, nu har jeg lige brug for at snakke, ikke? Ja. Og så vil hun godt bede dig om, at du en dag tager, og det behøver ikke lige være i dag eller i morgen, altså det er ikke sådan, det er så meget haster det heller ikke, men en dag lige tager et stykke papir og klar til at skrive, hvad hun siger til dig. Fordi hun kunne godt tænke sig at fortælle dig noget mere konkret om, hvordan er det oppe i åndeverdenen? Hvordan er det, når det er, at man går bort? Hvordan er de her følelser, og hvad sker der og sådan noget ting? Fordi det vil du drage nytte af. Ikke at du skal tage og udgive en bog eller et eller andet, men du vil drage nytte af det. Og hun må jo sige, er jo, altså hun har jo oplevet det, ikke? Så, ja. Og min erfaring er jo, at jeg har jo selv været over og hilse på deroppe også. Og min erfaring er jo også, når jeg sammenligner med andre sådan ting. Altså det er jo forskelligt, altså sådan... Firkantet sagt, kan man sige, så er det ens den måde, vi oplever det på, når vi kommer derop. Men der sker jo lidt forskellige ting med os, hvem man stod ind i som de første, og hvordan det føles. Og, sådan noget. Og det kunne være rigtig godt for dig. Og så får jeg ordet foredrag til dig. Du skal bare se at komme i gang, skal du? Ja. Jeg er lige nødt til at rejse mig op igen. Jeg har en mand, der er sådan lidt, men det er fordi, I satte jer allerbærs. Ja. Jeg har en mand, der står hernede og skal stå nede ved jer.
jeg tog hernede i det sorte, helt nede bagerst der. Hvem er der står en mand? Han føles lidt, som om han er sådan lidt, lidt stakåndet, som om han var syg. Han fortæller mig ikke lige, hvad han er til jer. Så det skal han læner sig mest mod dig, der er med lang hår her. Det er mest dig, han læner sig op af. Og det er ikke, fordi han ikke vil snakke med dig, men det er mest dig. I familie, ikke også, mor? Der er der. Ja. Og jeg har en følelse af, at det er noget igen, det er jo bare meget bedsteforældre, vi skal have fat i, men jeg har en følelse af, igen, at det er noget bedsteforældre. Og det føles ikke som om, at du var du var tæt på ham, men du var ikke, det var ikke sådan, at du ringede og sagde til ham, nu skal du høre alle mine fortroligheder på den måde. Men det føles lidt som om, at da han gik bort, der ødelagde han hele dit liv. Han har sagt sådan lidt som om, det hele det faldt sammen for dig. Ikke? Han var heller ikke særlig snaksagelig, vel? Altså han var ikke sådan, altså han kunne godt sige sin mening og sådan ting, det er ikke det, når han blev spurgt og sådan noget, men han var ikke, han siger ikke særlig meget til mig faktisk. Han snakker meget omkring det her med, at altså hvor selvstændig en kvinde du er blevet. Jamen, og han siger, at det er svært for ham, når han kigger på dig, fordi når han kigger på dig, så ser han den som den lille søde pige. Det er nok også så meget sød nu, det er ikke det. Men den lille søde pige, som du var der, det er det, han ligesom ser dig på. Og så siger han, det er svært at kigge på dig og se, at du egentlig er blevet en voksen dame nu, at du er blevet så selvstændig, som du er. Okay. Han siger til dig, at du har, eller til mig, at fortæller mig omkring dig, at du har ikke angst, men uro inde i dig selv. Altså ligesom det her, hvor det hele det bare vælter rundt i kroppen på dig, kan man egentlig sige. Ja. Han ved godt, det gør du ikke bare lige på en time eller et eller andet. Men se nu at få noget hjælp, altså fordi der skal ikke ret meget til. Det er ikke noget, hvor du skal tænke, åh nej, jeg overgår ikke at gå til 10 psykologtimer eller et eller andet. Det skal der heller ikke til. Egentlig skal du nærmest bare ind og erkende og acceptere og altså jeg ved ikke, om du følger mig på Facebook eller noget, men jeg har på et tidspunkt lavet et program omkring angst også. Ja. Og dengang jeg havde angst, da vi ser 20 år tilbage eller et eller andet stil, jeg led meget af angst, der gjorde jeg faktisk det, at jeg fandt på at kalde angsten for en navn. Og det lyder fuldkommen åndssvagt, folk de griner mig, når jeg siger det, og det er også okay, men det hjælper faktisk, fordi så kan man ligesom bedre smide den væk og sige, jamen nu har jeg set dig, og så kan du egentlig bare forsvinde fra mig igen, ikke? Ja. I forhold til din bedstefar her, så altså jeg får enormt ondt i min mave, og så får jeg sådan en svaghed, eller hvad man siger, sådan ligesom om jeg bliver enormt træt. Altså det er svært for mig at stå op og blive, jeg føler mig tung, eller hvad man skal sige, 100 kilo mere end jeg vejer, ikke? Så jeg, han vil godt have, at jeg kigger lidt på din fremtid. Okay. Og han vil godt have, at jeg fortæller dig, at det her med at være selvstændigt, altså ikke at, han siger ikke at have en eller anden dum arbejdsgiver, det er ikke fordi han kender, og selvfølgelig kan det være nødvendigt på en periode at have en arbejdsgiver henover dig på grund af økonomien, ja. Men det her med at blive selvstændig, det vil være rigtig, rigtig godt for dig. Okay. Og igen det her med at få hjulpet folk, altså være noget coach eller mentor eller et eller andet i den slags, det kunne være rigtig, rigtig godt for dig, for siger han. Og han har sådan brug for at sige det til dig, fordi han er bange for, at du spilder dit liv, hvis det er, at du bare bliver ved med at rende rundt i den samme suppedas. Ja, giver det mening noget, det jeg siger? Det gør det. Godt. Godt. Du skal sige nej, hvis ikke du vil have det, men han har brug for at give dig et kram, og du kan ikke mærke ham nu, vel? Jo, det kan jeg godt. Du kan godt mærke ham, okay. Ja. Er det okay, han holder om dig, eller? Ja. Ja. Okay. Det er ikke noget, der varer ret lang tid, fordi de bliver hurtigt trænet af det, kan man sige, fordi det er hårdt for dem, ikke? Så, ja. Ja. Godt. Ja. Jeg har en lille hund, det er sådan ligesom en lille smule større end en gravhund, men den er sådan mørkebrun i det, den ved med at rammevimse rundt herop. Den er sådan, og den er, det er som om den ikke ved, hvor gammel den er. Han har sagt, den er meget hyperaktiv, eller hvad man kan kalde det. Jeg ved ikke, om man kalder det med hunden, men ja. Jeg kan ikke få den til at stå stille, men den bevæger sig herop. Er der nogen af jer, der er din? Mm. Ja, okay. Den kan ikke være hos dig derhjemme, fordi der er for meget energier, altså med de andre hunde, de fylder for meget. Egentlig vil den gerne have, at du bare smed dem ud. Det er jo ikke, det gør du ikke, det skal du heller ikke. Men egentlig vil den gerne bare have det, fordi den gerne vil have sin egen. Det sidste 4 år, der er du faktisk med sin hund.
Nå, okay. Så giver det meget god mening, at den ikke helt kan finde ud af, hvor den er. Nej, det kan den nemlig ikke. Så, ja. Men når du lige går ud af døren, og så står på det på terrassen der. Ja, der vil den gerne lige have det, og der vil den gerne være. Men også fordi, der er de... Jo, altså de andre går, hun går ud og ind der, men det er ikke der, de opholder sig hele tiden. Så den ligger der. Ja, den ligger der, ja. Ja, okay, du kan mærke. Nå, okay, ja. Godt. Kan du mærke den hjemme i stuen eller i køkkenet? Nej, midt i haven. Ja, okay. Super. Som jeg siger, dyr har ikke så mange beskeder, men de vil gerne nogle gange lige igennem og sige dag og sådan noget, ikke? Så. Fantastisk. Ja. Hun blev altså 17 år. Og blev den så gammel? Okay, ja. Så giver det jo også meget god mening, at den sagde, nej, det er det bestemt ikke, når man har den i så mange år. Så er det klart, sådan er det med dyr, de bliver jo en stor del af os, ikke? Så ja, super godt. Mm. Og lidt sjovt, fordi den er ikke til, jo, lidt halvt og halvt er den til dig, men alligevel er den også lidt til din mand, men den her, men bedstefar, han dukker op og siger, jamen, jeg går altså sammen med den, ja, og han går sammen med den, ikke? Altså, det, ja, så det er jo fint nok, ja. Ja, du skal heller ikke have det hele for dig selv. Men når det galt, så var det din. Så var det din, ja. Hvis den er ondt eller ked af det, så var det din. Ja, okay. Ja. Super. Jeg har lige her bag ved mig, Britt, der har jeg lige en mand stående. Jeg får virkelig en følelse af, at jeg bliver ked af det og bliver alvorlig nu. Og jeg får en følelse af, at har du mistet din far? Jeg har også en følelse af, at det er din far, men det er som om, det lyder måske mærkeligt, men det er som om, at når han prøver at komme tæt på dig, så bliver der bygget sådan et hegn eller en mur eller et eller andet, som om han ikke kan komme helt tæt på dig. Og så bliver han enormt ked af det. Eller berørt, eller hvad man skal sige. Ikke? Og jeg har sådan en følelse af, at jeg har lyst til at holde om dig, og så bare græde og sige undskyld. Han fortæller mig, at du har før været til noget afdøde kontakt, hvor han ikke er kommet igennem. Også, ikke kun i gårsøjne hos mig, men også har forsøgt andre steder, hvor han ikke er kommet igennem med sit budskab. Det kan godt være, at han har kigget frem, kan man egentlig sige. Men det er da som om, at han tør ikke. Det er som om, at han er bange for det. Hvis det han siger til dig, så er han bange for, at du bliver sur på ham, og så bliver der lukket helt af. Han er bange for, at det er forkert, det han siger i det hele taget. Men du skal vide, at selvom han aldrig har lavet de store følelser og sådan ting, så har han elsket dig højt, siger han til mig, at jeg skal sige til dig. Og den her følelse af, at han kunne godt tænke sig, at altså, du kan jo selv også tage kontakten til ham, men nogle gange kan det jo godt være svært selv, men hvis vi finder på at gøre det en dag sammen med os to, så kan han godt tænke sig at prøve den her med at nærme sig bare en lille smule der. Både for hans skyld, fordi han bliver ked af det der også, men også for din skyld, fordi det vil give sådan en... Jeg får et billede af en stor bunke tjære, der bare bliver taget væk fra dig, sådan lidt følelsen af, at der er noget, der forsvinder fra dig, så det hele det bliver lidt lettere. Men det bliver hammerne hårdt, og det bliver hammerne... Du bliver berørt af det, der er ingen tvivl om. Det gør du allerede nu, kan jeg se på det, jeg kender dig. Så, ja. Og så ved siden af ham, så går der en dame, men det er ikke hans, det er ikke din mor, det er hans mor, der går der, det vil sige din farmor, der går der sammen med ham. Det er ligesom, jeg ser en sådan gående skrot bagved, det er som om hun bare følger ham, som om hun ikke, altså som om hun ikke er med for din skyld, men som om hun bare følger ham, når jeg har hende. Han har sin mor, så har han, eller sin mor, som har skrevet ud, ja. Nej, det er hans rigtige mor, for jeg ved. Så det er måske også derfor, hun bare følger efter på den måde, der ikke kommer ikke hjem. Men du kendte hende heller ikke rigtigt, vel? Ikke så meget. Nej. Som barn lå med. Ja, men der var ikke det store kontakt her. Så. Nej. Når jeg spørger hende ad, hvorfor hun kommer igennem. Jeg får sådan en følelse af, at jeg, altså, hun var ikke mega høj, det er ikke sådan, men hun var sådan lidt høj i det i forhold til mange damer i hendes alder. Og så skal jeg kigge på hendes læber, siger hun til mig. Og jeg ved ikke, om altså, de bliver røde. Jeg ved ikke, om hun... Altså, det er sådan, så spoler hun mig tilbage, men det er som om, hun gik meget med læbestift, uden at gå med noget andet make-up. Altså, ja, ja. Ja, okay. Ja. Og når jeg spørger hende ad, hvorfor det er, hun kommer igennem i dag til dig, så er det simpelthen for at være... for at være en del af familien. Altså, for at være en del af dig, for at være en del af familien, og det ikke...
Jeg har ikke de store følelsesudbrud til dig, han har sagt. Det har jeg ikke med. Nej. Godt. Det er kaffetid. Og te-tid. Ja. Og jeg tager selvfølgelig nogle. Der kommer forhåbentlig, altså det gør, der kommer helt sikkert nogle flere bagefter, fordi de står. Hvad siger du? Ja, de står alle vejene.